Klokken er et par minutter midnat. Jeg kigger stadigvæk på min tegneserie Superman og sådan ting. Jeg har også Tarzan. Tarzan kunne jeg godt lide. Jeg lige sidder og kigget på Tarzan-blad. Og også alt muligt gør og gokke. Jeg har jo en masse liggende. Men det er noget, jeg har haft hele tiden jo. Nej, jeg så troede, at det her var nogle forskellige, altså mange af de blade, Tarzan og Superman og Superman og sådan noget, de kommer jo alle mulige, hvad specielt Superman. Så det her, så det er så bare de ældste. Ja, de ældste Tarzan-blade. Og det der Superman nummer 1 fra 50'erne. 1960, den koster, det var så ikke 72.000. Nå, det er så Tarzan nummer 41. Men det er fordi, jeg troede, at det var nogle forskellige. Man kan også lige pakke dem op. Det er fordi, det er klart, de ændrer sig på forsiden. Jeg så bare troede, det var nogle forskellige serier. Det har det så nok ikke været der. Jeg har en, jeg har skrevet... Så nu har jeg skrevet årstal på det. Tarzan 1977-84. Så jeg skal også lige skrive årstal på de der. Så man kan godt se, hvordan de har delt dem op på det der farve cigar. Jeg skal lige kigge der. Nej, de har 1965-76 af de der delt op. Det er så de første Anders Sand, ikke Anders Sand. Nu glider jeg ned, jeg skal lige, altså ikke sætte ikke at bukke om, de er jo gamle. De er jo fra, hvor jeg er født her. Dem tror jeg også godt, jeg kan læse op, fordi de er så gamle. Måske ikke lige Superman, altså den er fra 1968. Den er fra 1968. Så den er altså, der er 2 år gammel her. Ej, det vil være fine at læse op, der er jo farver. Det er noget lidt sjovere at læse op sådan noget her. End, jeg har faktisk ikke købt nogen af dem her, men du kan prøve at se til den her Anders, ikke Anders Sand, Tarzan her. Tarzan nummer 41. Jeg må ellers stille kameraet her, ellers bliver I søsyg. Så man ikke får sidde og glo på dem, men jeg vil lige kigge, så jeg bedre kan forstå, hvad det er for nogle blade. Jeg har også lige vendt kameraet her. Nej, jeg kan så bedre forstå, hvad det er for noget, jeg har at tegne, så jeg bruger så bare... Så det tager sig nummer 1. Altså nummer 1, der er altid for 65, de er altid de dyreste. Så jeg har nummer 41. Men ellers kan man hurtigt få nummer 7, kan man få 228 kroner. Jeg har puttet et par stykker i en kurv her, men jeg skal ikke købe mere nu, for jeg har ikke flere penge. Det er bare for sjov skyld, men dem skal jeg så også have købt nogle af. Jeg behøver ikke lige at købe de allerførste, de allerdyreste. Man for eksempel her tager sig nummer 14. Koster 22 kroner, så det er jo ikke en kæmpe formue. Så om det er så nummer 48, jeg har. Nej, nummer 41. Det er den der. Det er den her, jeg har her. Og tager sig en med aben på skulderen her. Kan man få for 15 kroner 28. Den der, så har jeg tager sig nummer 53. Denne her. Tager sig en med en løve der. Det er så denne her. Tager sig en med en bue løve her. Koster så 38 kroner.
i sådan en nogenlunde her. Og så har jeg nummer 90, så jeg har så ikke noget mindre end min laveste nummer 41. Det er så den samme serie. Og så nummer 90. Nej, så jeg fundet ud af, at de faktisk det er samme serie. Tarzan med en elefant her. Tarzan på en elefant. Der er jo den der. Det kan man få for 10 kroner op efter. Så dem vil jeg gerne have nogle flere af. Det er så de der. Det er så de tre Tarzan jeg har. Inden for Tarzan 1965-76, så skal jeg nok prøve at dele dem op. Dele dem op på samme måde, jeg lige skriver det. Kom så 1965. Det er sådan en forside, der ser sådan nogen ud her. Så er de delt op, Tarzan for 77-84. Nå, men så skulle de nok, så de der skulle også med her. Det er 71. Jeg skal bare tro, at det er nogle. Det er nogle forskellige serier, men det er det så ikke. Tarzan 71, Tarzan 72, 73, 13 og 76. Så den skal faktisk bare ned den her faktisk. Men det ser anderledes ud på fortiden. Jeg tror lige, jeg kan bare skrive det samme. Vi skal lægge i samme pose, men dele op i to forskellige omslag. Så er der Tarzan 77, 77 og 78. Og den er for 1981, den her. Det er fordi, altså, jeg troede, det var nogle forskellige udgaver af Tarzan, fordi de ser jo sådan helt anderledes ud jo. De der, men det er klart, de er fra 80'erne, og de andre der, de er helt fra 60'erne. Det, men det er sådan samme serie. Og der er 77-84. Så er der Tarzan fra 85-86, har ikke nogen af dem. Men det er jo det, jeg skal købe, jo. Sådan noget. Jeg har nogle af de der folder, vi kan også lige lave en klar.
Jeg har købt sådan en af Superboy, Supermans søn. Jeg har købt det på Superman og sådan. Men jeg vil ikke vise sådan helt præcist, hvad jeg har købt. Nej, vi kunne lige lave en ny Tarzan. Altså, det var også, de var sådan nogle, da jeg var dreng der i midten af 70'erne, der var de jo helt vildt populære. Så nogle Tarzan-film, og man slinger sig med hans abeven, det foregår i Afrika, en mulig eventyr, men nej, det er den der, tænker på Tarzan. 85-86. Deler bare 1985-86. Der er en eller anden grund til, at de har delt op. Ja, man kan få dem for mellem 10 og 20 kroner. For eksempel den her koster 12 kroner. Så er det jo ikke fordi, det er en formue, men det bliver jo mange penge, når man køber på 100. 100 til 15 kroner, det er jo 1500 kroner. Jamen, der er så nogle der 85-86. Og så er der 92-93. Og laver lige sådan en folder, så laver vi lige en mere så. Nej, så den næste måned, når jeg har nogle flere penge på den der shopkredit, så kan jeg jo købe en enkelt en at være, eller to lige for de der årstal, så jeg har nogle herfra. Så. Det var så 1992. Så 1993. Så det kan man få for 12 kroner og sådan noget. 14 kroner. Der er kun de der. Så det vil ikke koste mange penge at lige købe dem. Så er der flere titler med Tarzan. Der er mange der, Tarzan og den uafvindelige 14 kroner, man kan købe alt muligt. Og så er der den der Korak Tarzans søn, den har jeg en enkelt en af. Der er så gemmer lige de der to der, laver en pose med det, selvom den er tom. Fordi jeg ved, så kan der komme nogen der, der ligger lige der i. Næh, så får de en pose hver. Vi må købe den anden gang. Ja, vi laver sådan en 8 liters pose med sådan en omslag hver. De er bare så tomme, vi nu skal fatte nogle flere af dem af Tarzan-bladet. Jeg skal bare lige have lidt. Jeg har ikke købt nogen med nu. Det overså jeg. Så. Det er så Tarzan-bladet her. Nej, jeg har en enkelt en. Det der Korak. Det er Korak Tarzans søn. Det er så 1976, nummer 8. 76-8. Og jeg tror, den er endnu ældre. Den er nok endnu ældre, den her. Korak nummer 24 med nederkop. Nej, de vil være fine at læse op, de farver. Den er også helt tilbage fra 1969. Jeg skal lige prøve at se at kæppe nederkoppen. Nummer 24, det er den. Korak med nederkop.
Der er det. Koster 22 kroner, det er den. Det er den der, det er den ældste her. Så har jeg denne her, nummer 8876, med en Korak, med en gorilla. Prøv at se, om vi kan finde den. Altså, det er bare lige for bekræftet, at det er det samme serie. Der er sådan side 2. Dem må købe også 76. Nummer 8 her. Det er den. Tager sådan med en gorilla her. Der er den så. Så den skal vi også have flere af her. Lige se hvad de koster. Altså de første er 1966 kom de, de er altid de dyreste. Nummer 2 kan man få for 45 kroner. Så ellers 28 kroner for nummer 6. Nå, bare lige se nummeren. De starter så 1 til... Nej, altså, så starter de 1 til 6. 1 til 46 starter de. Altså fra der fra 60'erne op, og så springer de, bliver det nogle andre, så går de på 72. Så går de ikke, så hedder den så ikke 77, så hedder den bare 1, 72 og 1, så begynder de med de numre her. Så det går meget godt at have et blad som det her, som hedder sidste nummer, det er 76. Så er der Korak. Det er en 77, det er så en anden en. Så det er derfor, det kan godt være, det her det er Korak Tarzan søn. Så er der en anden en, der hedder Korak. Så det er så en anden serie, det er ikke de her. De hedder bare Korak. Det kan også være et andet forlag, der lavede de her. Det er så et forlag, der hedder Winters. Så dem skal man også lige købe et par stykker af, så man altså ved, der er forskel. Det er så Korak her. Og så er der også en Korak. En anden en, Tarzans søn, Korak 79. Det er så måske et helt andet forlag. Der er det ikke, men det er man nødt til at lige købe en af hver, så lige som man har dem, og så er der Tarzan ekstra. Til 11 kroner. Man kan få også købe, man køber lidt blandet for et par 100 kroner. Tarzan ekstra, det står der også der. Kan man få for en 20'er. Og 11 kroner, det er ikke sådan et voldsomt beløb, det vil jeg godt give sådan mellem 10-20 kroner, det er fint nok. Når det er dernede, 22 kroner tager sig en ekstra, men jeg har ikke nogen af dem jo så. Så er der også Korak ekstra. For 28 kroner. Og 18 kroner, så kan man jo lige købe sådan en, bare en enkelt en, så man har en. Og en til 11 kroner her. Yes. Nå, men vi kan godt putte det ind, men jeg er ikke ved at købe mere nu. Tager sig en ekstra her til 11 kroner. Og Korak. Til 10 kroner. Så er der den Korak der. Det var vist den jeg havde, eller hvad?
Nej, det